nytår den 31.12.2010, som skulle blive til 2011. Og man kigger på, hvis der er kommet jailbreak. Og så kommer jeg og kigger, hvad man bare laver. Og det er mig og mamma med vores suger på. Og mamma er ved at lave mad, så Nene hjælper lidt til. Og det dufter rigtig dejligt. Og mamma laver sådan lidt spansk mad, så hun laver noget dejs, som der er en slags brød, til noget spansk mad. Og så danser mig og pappa, fordi vi er så glade. Man skulle lige tage en lille smagsprøve og lægge skinke ovenpå. Og så skulle man lige varme det i ovnen, og så lige om lidt kom der TV. Og så ser vi TV, og der er 3 minutter til det starter. Og vi kigger og kigger, og vi glæder os til talen. Så er der kun 1 minut tilbage. Og så snakker dronning Margrethe til hele Danmark nytårstale. Så spiser vi og laver bordbomber og alt muligt og spansk. Det ser lækkert ud. Og vi har lavet bordbomber, så fik vi sådan nogle hesteklæder-agtigt på vores tøj. Og vi fyrede bordbomber over det hele. Bang, sagde det fyrer over det hele. Og vi har rigtig meget det der hesteklæder-agtigt fra bordbomberne. Og det ryger helt op til vores skilt, hvor der står godt nytår. Og det var en dejlig champagne, jeg fik ikke så meget. Og jeg er rigtig glad. Så skal vi ned og fyre nogle lille raketter af. Men de er rigtig store, og vi har nogle små. Vi fyrer med raketter. Og bang, sagde det. Og alle raketterne flyver op. Og der kommer bare ild på raketterne. Meget sne. Lavet af Christian Denu.